Hej alle sammen, og velkommen til den her video, som i dag skal handle om, hvad der er sket de første 2 uger inde i mit efterskoleliv. Og udover det, så skal jeg også vise jer en masse ting, som jeg har fundet ud af, at jeg ligesom er kommet til at mangle her de første 2 uger, hvor jeg har været på efterskole. Så det vil sige, at det her bliver ligesom en opdatering på, hvordan det går på efterskolen, og det bliver samtidig et lille haul, eller rettere sagt et forholdsvis stort haul, hvor jeg faktisk ret mange ting, som jeg har fået købt ind her i weekenden, hvor jeg har været hjemme. Så ja, hvis vi har flere efterskolevideoer i fremtiden, må I meget gerne huske at like den her video, også gerne skrive, hvis I har nogle forslag til efterskolevideoer, nede i kommentarboksen, og ellers så synes jeg egentlig bare, at vi skal til at komme i gang med den her video. Til at starte med, så kan jeg fortælle jer, at jeg er startet på efterskole på Åre. Jeg går på deres musiklinje, og jeg er startet i 10. klasse. Da vi ankom om søndagen, altså søndag den 6. august, der fik vi først sådan et lille foredrag og sådan noget, så blev vi delt ud i vores huse, og så kom vi ned og ligesom mødte vores huse og snakkede lidt med hinanden, så fik vi både vores bagage ind i husene, og så begyndte vi ellers at pakke ud og sådan noget der. Og det var ligesom der, hvor vores forældre begyndte at tage hjem, og vi begyndte at være sådan alene. Så det var ret crazy, og det var ret mærkeligt ligesom at vide, at man først så sin familie om 2 uger, men jeg var helt opsat på, at det skulle nok blive mega fedt, og alle i mit hus virkede indtil videre super flinke. Senere hen på den her uge, altså mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag og søndag, der havde vi ligesom sådan en helt intro uge, så vi havde ikke nogen boglige fag. Vi havde bare sådan der en masse aktiviteter, man kunne lave. Man kunne tage i svømmehallen eller i fitness, og så var der sådan nogle der lege, som man skulle deltage i, sådan så man ligesom kunne lære sit team at kende. Og man skulle være en del sammen i sit hus, man skulle lave sådan en introvideo, i hvert fald vores hold skulle det. Og vi var på teltur, hvilket var så hyggeligt. Vi cyklede til Turø, vi har også cyklet til Svendborg, og vi cyklede rundt omkring i byen og sådan noget. Altså der var en masse forskellige ting, som man skulle igennem for ligesom at opleve byen og lære stedet at kende, og samtidig lære sine venner at kende og sit nye hus at kende, og prøve at lære nogle af de andre huse at kende. Vi lavede sådan noget, som hedder Tour de Chambre, eller sådan noget, hvor at man hvert hus skulle rundt og besøge et andet hus, og så havde hvert hus ligesom fundet på nogle lege, man kunne lave med hinanden. Hvilket var super hyggeligt og super sjovt, sådan at man ligesom kunne lære så mange nye mennesker at kende som muligt. Jeg er altså heldig, at jeg er kommet i et fantastisk hus. Alle har det så godt sammen, og vi har det så altså vi sidder alle sammen hver aften i køkkenet, eller hvad det hedder, i sådan vores lille stue indgang og snakker sammen og spiller kort eller sidder og tegner eller sådan. Altså vi er bare altid sammen, og vi har det så godt sammen, og altså jeg er virkelig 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 glad for vores hus. Men jeg har også hørt fra andre, at de er kommet i et lidt dårligere hus, og at det måske ikke går så godt i huset, men at de så til gengæld har fundet en masse venner uden for huset, altså fra nogle andre huse, hvilket så er rigtig fedt for dem. Men det er selvfølgelig bare rigtig ærgerligt, hvis man ikke føler sig tilpas i sit eget hus. Men jeg har det virkelig godt i mit hus. Jeg bor sammen med 4 andre søde piger og 5 drenge. Så i alt er vi altså 10 i vores hus, og det er en af de små huse på Åre. Men jeg er helt vildt glad for, at vi er kommet i et lille hus, fordi at man bliver bare meget hurtigere sådan tætte med hinanden, og man lærer hurtigere hinanden at kende, og man bliver ikke så nemt splittet op. Altså alle pigerne i vores hus snakker sammen, og alle drengene snakker sammen, og pigerne og drengene er også rigtig gode til at snakke sammen. Så det er bare, altså vi har det virkelig godt i vores hus, og mange af lærerne har også kommenteret på, at de kan mærke, at vores hus virkelig er noget specielt, og at vi bare virkelig har fået et fedt hus. Og det er jo så fedt, at vi har det så godt allerede på de første 2 uger. Altså allerede, jeg tror, 3-4 dage inden havde vi det så godt. Altså, vi havde det også godt første og anden dagen. Men vi fik det bare så fedt, så hurtigt. Efter at den første uge ligesom var gået, og det så blev mandag igen, der begyndte vi så i skole, og vi fik vores klasser at vide og sådan noget, og man skulle møde sine klasser. Vi har ikke så mange fag i 10. klasse, hvilket er så lækkert. Vi har sådan måske et gennemsnit af 4 eller 5 boglige timer om dagen, og så plus man har sit linjefag, hvor at mit linjefag så er musik, som man så også har 2 timer af. Det er ikke hver dag, man har det, men det er ret tit, hvilket jo er super fedt. Men der er også nogle dage, hvor man kun har 3 boglige timer, hvilket er så fedt. Det er sindssygt. En boglig time bare 50 minutter. Og når det så er sagt, så er maden på Åre også super lækker. Morgenmad er lidt kedelig til tider, men frokosten og aftensmaden er så lækker, det er så fedt, det hele er bare så nice, og der er virkelig ikke noget at klage over overhovedet. Jeg er også kommet med i elevrådet, hvilket jeg synes bliver super spændende, fordi at man ligesom kan være med til at bestemme nogle ting, og ligesom sådan komme tættere på det hele, og jeg tror bare, det bliver super spændende sådan der at kunne være med til at træffe nogle beslutninger for, hvordan året på Åre for mig og alle mine venner ligesom skal blive. Og være med til ligesom at gøre Åre et bedre sted. Ikke fordi, at det ikke er det, fordi det er sådan et fedt sted. Altså, jeg elsker det virkelig. Men
Jeg tror bare, at det bliver super fedt at være en del af elevrådet. Det håber jeg det i hvert fald. Jeg har ikke været til nogen elevrådsmøder endnu, men jeg har faktisk aldrig rigtig sådan givet at være med i elevrådet på sådan en folkeskole og sådan noget. Men på Ora, der tænkte jeg bare, det vil jeg helt vildt gerne, for det er noget, jeg brænder for. Jeg har valgt at tage på efterskole, fordi det er noget, jeg helt vildt gerne vil. Folkeskolen vil jeg selvfølgelig også godt, men det har bare ikke været det samme på... Altså, det kan overhovedet ikke sammenlignes. Ora er virkelig fedt, og jeg kan helt klart foreslå det til jer. Dog kan jeg så også sige, at for nogen har det måske været lidt sværere. Jeg ved her i løbet af de første 2 uger, at der allerede er mange, der er droppet ud af forskellige årsager. Og det er selvfølgelig rigtig, rigtig sørgeligt. Men der er også bare nogen, som finder ud af, at efterskole ikke er noget for dem. Og det er selvfølgelig rigtig sørgeligt. Men på den anden side, hvis man ikke føler, at det er en, så skal man selvfølgelig heller ikke gøre det. Men jeg synes personligt, at... Det at droppe ud efter 2 uger måske lidt tidligt, fordi man ikke har givet det en ordentlig chance. Men på den anden side, hvis man virkelig synes, det er forfærdeligt og har super meget hjemmeved og har det rigtig dårligt og ikke passer ind i sit hus, så kan jeg på den anden side også godt sætte mig ind i det. Men ja, det er bare sådan der lige for at sætte det i kontrast, at jeg er kommet i et fantastisk hus, og jeg har det så godt. Men der er også nogen, som måske er kommet i et mindre fantastisk hus og har det mindre godt og sådan noget, så derfor har jeg valgt at tage hjem. Vi havde så boglige timer fra mandag til torsdag, og så torsdag eftermiddag, der tog vi så hjem, fordi at de synes, vi skulle have en længere weekend, når nu vi kommer hjem her for første gang. Så jeg har været hjemme her fra torsdag til søndag, og så her senere i dag, der skal jeg så rejse tilbage til efterskolen, hvilket jo bliver super fedt, fordi jeg allerede savner dem så meget. Og det er også, altså, jeg savner virkelig allerede at være der, fordi det bare er så fedt, og man føler ligesom bare, at man har fået sin nye lille familie. Det har man jo ikke, men man har i hvert fald fået en virkelig stærk vennegruppe allerede, hvilket er så fedt, og man føler sig virkelig bare hjemme, hvilket er så nice. Jeg vil ikke sidde og blabre for meget, fordi jeg ved, at jeg i fremtiden har tænkt mig at lave en masse Snapchat Q&A's, og også nogle Instagram Q&A's. Jeg kan faktisk bedst lide Instagram Q&A's. Så husk at følge mig på min Instagram, for jeg tænker, at det er der, mine Q&A's kommer til at foregå. Så I stiller mig spørgsmål via Instagram, og så laver jeg så videoer, hvor jeg besvarer det sammen med mine roomies, eller alle dem fra mit hus, eller måske nogle andre, som jeg trækker med ind, som gerne vil være med. Så i hvert fald husk at følge min Instagram, fordi det er der, jeg tænker, at jeg kommer til at spørge jer mest om spørgsmål. Og ellers laver jeg nok også en Snapchat Q&A, men jeg kan bare bedst lide Instagram Q&A's. Jeg ved ikke hvorfor, men det kan jeg bare personligt bedst lide. Men ja, jeg vil hoppe videre ind i hallet. Men ja, jeg har fået købt en masse ting til mit værelse, fordi det har jeg virkelig fundet ud af, at jeg har manglet. Jeg vil ikke rigtig købe så mange ting med hjemmefra, som jeg også så, hvis I så mit efterskole-hall. Jeg købte mange ting, men jeg købte ikke sådan mange indrettelsesting, fordi jeg tænkte, jeg vidste ikke, hvad jeg havde arbejde med. Jeg vidste ikke, hvor mange hylder jeg havde, hvor meget plads jeg havde, hvor meget væg jeg havde til at hænge ting op og sådan noget. Så derfor har jeg fået købt en masse ting ind nu, som jeg vil vise jer. Det første, jeg har købt, er noget, jeg har købt i Netto, hvilket er ret crazy. Det er sådan en her fake aloe vera plante. Den er super cool. Den kostede 100 kroner, hvilket er lidt dyrt, men samtidig synes jeg faktisk, det er fint nok. Den ser sådan her ud. Den er så sej, og jeg synes faktisk, den ser sådan super ægte ud i forhold til, hvad det er. Altså, den er jo plastik, og altså, man kan også godt sådan, den er sådan lidt gummiagtig, men den er super, super nice. Og jeg glæder mig så meget til at sætte den på mit værelse, så jeg tror, det bliver så sejt. Det næste, jeg har købt, er noget, som også skal stå på min hylde, og det er sådan en her. Den er fra Fakta. Det er sådan en lille palme, hvor man så skal sætte batterier bagpå, og så kan den lyse i de her små kugler. Og jeg tænker bare, at det ville se super fedt ud, at den ligesom står der, også fordi, at som I nok ved, hvis I har set min roomtour, så har jeg fucking mange planter på mit værelse. Så det er, at jeg ligesom får en fake avocadoplante, ikke avocadoplante, en fake aloe vera plante, og så den her palme, tænker jeg bare ligesom kommer til at piffe mit værelse helt vildt meget op, og gør det meget grønt, ligesom det ligesom er herhjemme. Det næste, jeg har købt, eller rettere sagt, det meste af det her, eller faktisk næsten alt sammen, har jeg fået mine forældre, hvilket jeg er så glad for, men det er sådan en her ananas lyskæde, eller hvad det nu, det hedder, lyskæde, hedder det der? Hedder det der? Det hedder en lyskæde. Jeg ved ikke, hvorfor jeg synes, det ord var så mærkeligt lige pludselig. Men det er sådan en her lyskæde med ananaser, og jeg synes, den er vildt cute, og den passer ret godt ind i mit sådan der eksotiske plantetema og sådan der. Så jeg synes bare, det var ret nuttet, og det var lige, hvad de havde. Den her fra Fakta, og der er 10 led i, tror jeg. Jeg ved ikke, jeg tror, der er 10 ananaser. Ja, 10 led, det står lige her. Men jeg synes bare, at den var super cute, og jeg ved ikke, om man kan åbne den. Det er bare sådan en her sød, lille, cute ananas. Jeg synes faktisk, den er helt vildt nuttet. Og ja, dem skal man også bare proppe batterier i, og så virker de ellers. Så det synes jeg bare var super smart.
Og så selvfølgelig har jeg købt en masse batterier, fordi at der både skal batterier i de der ananaser og i den der palme ting. Men grunden til ligesom at købe de her to lysting, det er ligesom fordi, at på efterskoleværelser ser det bare super fancy ud, hvis der hænger en masse lyskæder eller er en masse lys. Fordi man skal ligesom have, man har ikke så stort et stykke plads at arbejde med, så man vil ligesom gerne gøre rigtig meget ud af det lille stykke plads, man så har. Det næste, jeg har købt, er også noget fra Fakta, og det er de her sådan to flamingoer. Jeg kan lige prøve at tage en af dem ud. Det er sådan en her knage, som holder den lige her, så I kan se den. Men det er en knage, så kan der hænge noget her. Jeg tænker, jeg vil hænge smykker på den eller et eller andet. Eller også skal den bare hænge og pynte. Og så er den pink. Og jeg synes bare, den var sød, og den igen, den passer ind i mit det her meget eksotiske tema. Og de kostede 8 kroner, hvilket jo var vildt billigt, så det kostede 16 kroner, vi har to i alt. Jeg glemte helt at sige, at den her tror jeg kostede sådan 35, og igen, den her kostede sådan noget 35-agtigt. Så det kan betale sig at købe ting i sådan der Netto og Fakta, hvis man kan finde det sådan nogle steder. Jeg var så heldig, at der var en masse lækre ting i min sådan Netto og Fakta. Det næste, jeg har købt, det er sådan en her helt normal glasvase, som jeg skal bruge til min makeup om morgenen, fordi at jeg synes, det ser grimt ud, at det bare ligger på mit bord. Så jeg tænkte mig bare sådan der at putte min makeup ned i den her. Min Cavendish Shade Light palette og min sådan der concealer, foundation og en brynes tingeling. Sådan alt det der, jeg bruger hver dag, prøver at være herned. Og resten, som jeg ikke bruger hver dag, kan jeg prøve ind i mit skab. Bare sådan der, så om morgenen kan jeg skynde mig til den her krukke ned, ligge min makeup i sengen, og så ellers skynde mig ned til morgenmad, fordi ja, det vil jeg sådan der kan overskue, når jeg går på efterskole. Det sidste sådan der ting, som jeg har købt, som ikke er spiseligt, det er sådan nogle her mapper fra Arnold Busk. Jeg kan ikke huske, hvad de kostede. Jeg tror, det var 3 for 35 eller sådan noget. Men jeg har bare købt en blå, en gul og en rød. Og det er, fordi vi har fået udleveret rigtig mange papirer. Og jeg vil gerne sådan der passe på dem og gemme dem ordentligt og sådan noget. Og udover det, synes jeg bare, sådan nogle her mapper er super fancy ligesom at have. Så jeg købte bare 3 i de her farver, fordi ja. Jeg kom lige i tanke om, at jeg faktisk havde endnu en ting, som ikke var spiselig, og det er noget, som jeg også har købt i Fakta. Det er den her pude, som jeg skal have i min seng. Jeg synes, den er så sød. Den er fyldt med sådan nogle palmeblade, eller i hvert fald sådan planter og sådan noget. Og jeg synes, den er så fancy, og så har den sådan en lille lyserød kant herude. Og jeg synes bare, den var så sød, og den kostede kun 55 kroner, så jeg synes sagtens, at jeg kunne sådan der tillade mig at købe den til mit værelse. Så den er jeg mega glad for, fordi at mit værelse virkelig har brug for noget puff, altså sådan noget, ja, man lægger mærke til. Okay, nu er vi så kommet til spisetingene, og det første, det er de her tre riddersports. Jeg har en med almonds, hvad nu det hedder på dansk, mandler, og hvid chokolade med hasselnød. Og så den her, som I nok alle sammen kender, med strawberry og yoghurt, altså jordbær og yoghurt. Og det var noget, mine forældre købte hjem til mig fra Tyskland, hvilket er så lækkert, fordi de var i Tyskland, da de havde sat mig af på Fyn. Så ja, det var bare super dejligt, og det er jeg super glad for, fordi at når man er på efterskole, jeg ved ikke hvorfor, men jeg har bare cravings til chokolade hele tiden, og det ved jeg, det har mine roomies også. Så det er bare sådan, der er et eller andet med chokolade på efterskole, så derfor var det så lækkert, at jeg lige kunne få sådan der 3 plader chokolade med. Det næste, jeg har købt, er noget, som man også hele tiden spiser på efterskole, i hvert fald sådan der i mit hus, og det er popcorn. Jeg har købt 10 pakker popcorn, fordi vi spiser popcorn hele tiden, og man kan bare ikke få nok popcorn, og det er bare sådan. Jeg ved ikke hvorfor, men man er bare hele tiden lækker sulten, og man har hele tiden lyst til at snakke. Og jeg ved godt, det er super usundt, men you only live once. Og ud over det, så er man også kun på efterskole en gang i sit liv, hvis man overhovedet kommer eller tager på efterskole. Så ja, derfor så tænkte jeg, at hvorfor ikke bare spise usundt det her år, og så fuck det-agtigt. Og det næste, jeg har købt, er så mange nudler. I forstår ikke, hvor mange nudler jeg har købt. Det her er nogle med beef flavor og med chicken flavor. Og jeg har købt 20 pakker nudler i alt. Altså, jeg forstår ikke, hvor mange nudler jeg har. Det er sådan, jeg har virkelig mange nudler. Sådan rigtig mange. Og det er igen fordi, at nudler er virkelig noget, man spiser tit. Altså, jeg tror, at vi i gennemsnit spiser en pakke nudler hver anden dag, hvilket også er rigtig usundt, men som jeg sagde før, fuck det, ærligt talt. Vi har det fucking grineren, og vi hygger os, og det vigtigste er sgu, at vi har det godt, og vi hygger os. Og at, altså det er ligesom det der med, at man sidder og drikker en kop te om aftenen, så tager man også lige nogle nudler, og så spiser man lige nogle popcorn eller et eller andet. Altså der er bare noget hygge ved at gå på efterskole, og der er også bare noget ved de der nudler på efterskole, fordi det er virkelig bare sådan nærmest en. Jeg ved ikke, om man kan sige, det er en tradition, men det er i hvert fald sådan en ting, rigtig mange gør, at man bare spiser nudler hele tiden. Det sidste, jeg har købt eller fået mine forældre, det er sådan nogle her majskiks. Jeg har bare fået 2 ruller, fordi at jeg vil også godt prøve at være bare en lille smule sund i forhold til alt det, der jeg lige har sagt.
Så jeg har fået sådan majskiks med til, når jeg føler, at jeg har spist meget usundt i lang tid, men stadig lige er sulten og lyst at snakke, så kan jeg bare spise nogle majskiks, hvilket jo så er ret lækkert, fordi at de ikke smager dårligt. Det er ligesom riskiks, hvis I ikke ved, hvad majskiks er. Det er nærmest det samme, smager bare lidt anderledes. Men ja, det var sådan set alt, hvad jeg havde for den her video. Jeg håber virkelig, at I nød den. Jeg ved, den blev super lang, men jeg håber stadig, at I synes, det var spændende at se med. Husk at følge min Instagram og min Snapchat, hvor jeg kommer til at lave Q&A's, og ud over det, så ligger jeg også bare hele tiden billeder op på min Instagram. Okay, hele tiden er ikke rigtigt. Jeg lægger måske et billede op sådan der hver anden dag eller sådan noget på Instagram, hvis det overhovedet kan gøre det. Jeg ved ikke engang, om jeg lægger så tit op. Men jeg prøver i hvert fald at lægge så mange billeder op på min Instagram som muligt fra efterskolen. Og ellers så er jeg også ret god til at bruge de der Instagram stories. Jeg prøver i hvert fald. Så ja, husk at følge mig på Snapchat og Instagram. Udover det, så ved jeg ikke rigtig, om der er så meget andet at sige, end at jeg virkelig håber, at I vil skrive en masse videoforslag nedenunder til efterskolevideoer. Og hvis du ikke allerede abonnerer på min kanal, vil det betyde så meget for mig, hvis du vil gøre det. Ja, det vil bare gøre mig helt vildt glad i hvert fald. Og ja, husk at like den her video, hvis du nød den. Og ellers, så ses vi forhåbentlig meget snart igen. Hej hej!